Godmorgen alle sammen. Klokken den er præcis 6:30. Og i dag har jeg fødselsdag. Woop woop, 17 år. Wow. Jeg har lige lagt min makeup. Nej. Ej, de er pæne. Jeg sværger, de er. Det gør. Og du har ramt lige plet. Det er beige Puma sko. Jeg elsker de her. Ej, du har... Det er falske penge. Kære søde, der er lige sjove betingelser om Lucy. Tænk så, at du er 17. Tænk så, at det er 17 år siden, at du blev født. Jeg er glad for, at det var lige præcis dig, der kom til verden. Jeg er stolt over dig. Her er en flad gave. En lille hjælp til en ny Mac eller andet. Tusind kys, mor. Tak, mor. Altså, jeg ved godt, det er ikke i nærheden af en ny Mac. Nej, men det er der noget. Ja. Tak. Klokken den er 7:30, og jeg er på vej i skole. Det er lortevejr, som I nok kan se. Det regner sygt meget. Og jeg ved ikke, hvorfor det altid er lortevejr på den første dag. Men sidste år var der snestorm, hvis I kan huske det. Hej. Okay, vi skal lige blive. Nej. Jo, der var. Ja, mit ansigt kommer derhen. Jo. Hvad mener du? Fordi det er spejlvendt. Nej. Det er da ikke spejlvendt nu. Nej, men når du stopper den, så mit ansigt. Det er der gammel pjælse af det. I dag, der bliver 17 år. Jeg føler også bare, det er akavet, at jeg laver det. Hej allesammen. Det er ret lang tid siden, jeg har filmet. Jeg kan lige forklare, hvad der er sket indtil nu, hvor jeg står her. Klokken, den er 17. Og jeg har som sagt bare været i skole. Jeg fik desværre ikke filmet så meget hen i skolen, fordi jeg er stadigvæk i det stadieagtige, hvor jeg synes, det er ret akavet. Sådan, fordi jeg ved det ikke. Det er bare sådan, folk derhen, de kender mig egentlig bare lidt mere som Louise, som jeg er sådan Lou-agtig. Jeg ved ikke helt. Det kan godt være, at der i måske 2. G kommer nogle vlogs fra gymnasiet. Jo. Så fik jeg fri, og så tullede jeg lidt rundt, og så kom jeg her hjem. Jeg har lige fjernet min makeup. Fordi jeg tænker, at jeg vil lægge et helt nyt lag makeup. Fordi jeg tænker, at jeg vil lægge noget nyt makeup, og jeg vil finde et outfit til i aften. Det er nemlig sådan, at jeg skal ud og spise sushi med mine forældre, som er lidt begyndt at være en tradition. Vi gjorde det sidste år, ved jeg. Og så er jeg blevet inviteret til gallapremiere på Magnus Milans nye komedie, Selvhenter. Så den glæder mig rigtig meget til at se. Den skal jeg ind sammen med Maja. Og se klokken 21, så det bliver en lang dag i dag, når man tænker på, at jeg skal ned klokken 8 i morgen. I hvert fald, det har været en pissefed dag indtil videre. Og nu skal jeg egentlig bare finde et outfit. Fordi når man tænker, jeg skal ud og spise, og så skal jeg også til gallapremiere. Hvad tager man på til en gallapremiere? Altså den her, som jeg også viste i min anden vlog, den er fra Ganni. Og den synes jeg er vildt fed. Men jeg ved ikke, hvilke bukser jeg skulle have på. Jeg kunne faktisk godt tage de her hvide bukser på. Det er i hvert fald sådan... Det er sådan, så kører jeg den safe, ikke? Så har jeg de her hvide bukser fra Mango. Men de var sådan der sindssygt lange. Så jeg har fået dem lagt op. Min mor og jeg, vi lagde dem lige op. Nu sidder de bare godt. Så jeg ved ikke, om jeg skal tage det her på. Det har jeg nemlig haft på før, og det er bare sådan, det ser godt ud, ved jeg. Lige nu der sidder vi i bilen på vej ind til Indre By, og vi skal ind på Stix & Sushi. Den der ligger, er det ikke Tivoli Hotel? Jo. Tivoli Hotel, hvor vi har bestilt bord til 11:15. Lige nu der sidder vi på Stix & Sushi, og det er rigtig hyggeligt. Jeg vil også sige, det er normalt tempo. Nå!
guys. Jeg tror, det er det sjoveste. Jeg har været ude og finde de her elektriske løbehjul, så nu kan jeg bare rundt på dem, de er så grineren. Og jeg har lige låst endnu et op, fordi mit andet det gik ud af strøm. Så nu skal jeg bare køre København rundt. Hey, ses! Lige nu har jeg fundet Maja! Hej! Klokken den er lidt over 21, og vi er kommet ind til krøller, så tog hun et billede af ham her. Fordi at det var de krøller, hun godt ville have. I hvert fald så er det stadigvæk en fødselsdag. Ej, jeg kunne også godt bruge en kop. Så vi kan finde en tidskyld. Ja, der ringer det ind. Ja, men vi kan godt nu, tror jeg. Ja. Lige nu der står vi i køen til at få noget popcorn og cola. Og vi har vennerne her. Vi har også. Hallo, hallo, du glemmer at finde herhen, Lolo. Hvis man allerede går ned i sin boghandler og skal have Louise Madsens bog, men man ikke har penge med, så låner man sin far og køber den alligevel. Ja. Yeah. Ligesom jeg gør med Albert. Så nu skal Maja skide, og så skal vi... Så nu skal Maja tisse, og så skal vi bare hjem og sove. Jeg er så træt. Jeg overvejer lidt at skifte første modul i morgen. Men det? Ej, det kan jeg ikke. How I also look totally bleg. Render under øjnene. Ar fra akne og bumser fra... Maken. Det har været en sindssyg god dag, og jeg ligner, jeg ved ikke noget, men det må jeg så lige bære over med sådan her, det ser lige sgu altid ud. I hvert fald, jeg har haft en pissegod dag. Klokken den er blevet over midnat, så det er den 6. marts nu. Tillykke til alle, der har fødselsdag i dag. Det var en pissegod dag, og jeg har lige skrevet sådan på min story på min Instagram, sådan tak og alt sådan der, fordi det mener jeg virkelig, jeg har fået så mange tillykke hilsner, både fra mine venner, men også fra mine følgere og mine kollegaer og folk jeg kender og bekendte, og det betyder sgu meget. Lige nu er jeg bare pisse træt og i skolemorgen. Jeg er 17 år, what? Men ja, jeg håber egentlig bare, at jeg kunne lide den her video og måske bare nytte at sætte med og se min fødselsdag. Og så vil jeg egentlig bare sige, at så ses vi jo i alle mine nye fremtidige videoer. Hej hej!